Dag YouTube, og velkommen til en gameplay denne gang, hvor vi kun er i luften. Det er GTA 5, vi spiller. Jeg sidder her sammen med Thomas Thomsen, som også har sin egen kanal, som hedder Thomas Thomsen. Ikke? Jo. Godt nok. Og han har et Titan-fly, og jeg har et almindeligt stuntfly. Der er noget forskel med størrelsen, kan I se. Og Thomas, han vil gerne sige noget også. Ikke også, Thomas? Ja, lad mig sige. Skal jeg så lige sige det med, jeg tror? Ja. Nå, skal vi komme her? Ja, jeg tager den først. Ja. For så bliver jeg bare bombarderet med dig, ikke? Vi skulle kære. Det ser dumt ud. Jeg er bare oppe i luften. Okay. Woo! Ah, fucking min. Hvad skal vi flyve over til den store lufthavn? Den store lufthavn? Over at se efter, over ved SAS og derovre. Ja. Jo, men bare du fører ind, så. Yes, yes. The Monstrous Titan fører ind. Kan du følge med? Ja, jeg skal lige bagefter dig, mand. Mit ja, det kan jeg se der. Jeg ved ikke, hvor tæt jeg er på rammen overhovedet. Er jeg rimelig tæt på, eller er det sådan? Ej, der er okay større længde. Ved du hvad, jeg har landet her, lige her på den vej der, med en luksusfly. Det der luksusfly. Ja. I sorry mode. Yep. Pas nu på, Thomas. Det fly, der kan... Det der, det kunne jeg godt have fortalt dig. Det kunne det der. Jeg komme med dig? Det kan jeg ikke. Der er ikke plads til to. Pis. Hent dig lige en helikopter. Nu så tilbage, fordi vi spolede, fordi han styrtede. Men lad det nu ligge. Og så lad os komme videre. Er du klar til at lette, Thomas? Ja, godt nok. Du er der endnu, Thomas, ikke? Jo. Godt nok. Mit helikopter ryger lidt, fordi vi var med din bandekrig, og jeg døde rent faktisk to gange, fordi jeg prøvede at tage et fly. Og jeg er i styrtdykket for at redde Mark.
Ja, det klarede du ikke særlig godt. Nej. Du dræbte en, tror jeg det var. Ja, det var mig selv. Ja, og du skal nok ikke lige lave de der styrtdyk, Thomas. Vi har set, hvordan det gik. Du er ikke. Hvis der er noget, der ikke duer, så er det vist dig. Hvad siger du, at du flyve ned under mig? Nej, jeg ved sgu ikke, du blaffer. Skal du bare ind i mig, fanden? Nej. Jo, du gør sgu. Hammer Hadesolk. Jamen, jeg skal ligesom op til dig først. Den er lidt hurtigere end en helikopter. Som ryger endda. Thomas, lad nu være med det der. Det går bare galt. Hvad for noget? Jeg flyver det stille og roligt. Skriv ned i kommentaren, om han flyver stille og roligt. Og overhovedet ikke laver styrtdyk. Hvad er skriv ned i kommentaren? Jeg er lige under dem nu, Thomas. Nu kan jeg styrte lige ind i dig, hvis jeg... Jeg skal bare lige være sikker på, at du er væk fra mig. Nu når jeg til at det er ikke der, du mener, vel? Jeg ved ikke rigtig, hvad du formulerer med stor... Wow. Jeg leder lige efter et eller andet fly. Vi kan ikke tage de der store SAS-fly her. Ja. Er der ingen almindelige fly, Thomas? Er der ikke nogen af de der helt almindelige stuntfly? Nej, der er lidt mere i titanium, værk. Ja, må jeg få den sådan, eller? Ja. Kom jeg lige over til dig, jeg tager den. Styrt det. Hold den ind. Jamen, der holder sgu da to små fly der også. Men jeg tager... Jamen, de var ikke der før, så det bliver jeg også sikker her. Ja, nemlig. Fuck det, mand. Jeg vil have det lille stuntfly. Nej, jeg vil vælge først. Hold nu kæft, guld. Jeg vil have det grønne. Nej, du vil ikke. Lad nu være, Thomas. Jeg vil. Okay, tag den, dit lille barn. Yeah. Hvor gammel er du, Amar? Jeg er 15. Ja, så er det også et eller andet mig. Hva? Ja, så er det også et eller andet mig, så skal jeg også have dem. Gud, du skal da røve mig. Jeg skal da ingenting der gøre. Skal vi flytte til militærbasen? Nej, fandme ikke engang til. Jeg ved godt, hvordan det gik sidste gang. Det gik faktisk rimelig godt. Jeg fik da jetfly med. Ja, indtil du blev skudt ned. Ja, men jeg fik da alligevel det med. Jeg har en dør, der bare står og plaffer frem. Nå, jeg tror, jeg fik den lukket. Jeg vil lige se efter, jeg laver lidt stunt, så... Nej, uha. Det kan godt ske, det gik galt, men... Jeg skal... Kommer du med mig, eller hvad? Åh, knyt sylten og flyv. Fandt. Lol. Slå i hjulet nu igen. Vi kan godt prøve militærbasen. Vi kan godt prøve militærbasen. Hvis vi dør derinde, så er vores gameplay slut. Okay. Der bliver det med godt en kort gameplay. Kommer ikke til at være med så længe. Lol, jeg synes, at mit fjernsyn er bagefter med grafikken lige.
Ja, jeg ved ikke, om de kan høre det der YouTube, men hvis I kan høre nogen, der griner, så er det min mor. Ja, det sagde hun også i hvert fald. Enten der, så er det et æsel, der står inde i vores stue, ikke? Jamen, så bestemmer jeg, hvad I tror, det er. I må jo også gerne skrive ned i kommentaren, hvis I har lyst. Hvad I tror, det er. Nå, jeg vil rigtig gerne have at vide, om I ser videoen færdig eller ej. Ja. Hvad gør vi, Thomas? Springer vi bare ud af faldskærmen? Ej, det går for lang tid. Vi lander på den rigtige måde. Ja, og bliver skudt af en tank. Ja. Fed slutning. Jeg håber, du dør først. Ja, det gør jeg. Det er godt nok lige det modsatte, man plejer at sige, men jeg vil helst have, det er dig, der dør først. Okay, jeg lander nu, eller hvad? Jeg har ikke fået med det, bare. Nej, er du landet der? Ja. Lund. Jeg har heller ikke fået med efter mig endnu. Nu går den efter mig, ligesom jeg hopper ud af den. Det gør man, Kaske. Det vil så sige, at man faktisk bare kan flyve rundt herinde. Kan du nå at få det? Ved du, hvor der er et jetfly mere? Okay, bare glem et spørgsmål. Ved siden af mig. Er der et der også? Ja. Hvorhen? Okay, det er lige en kav måde at flyve på der. Men flyvning er fandme en flyvning, mand. Fuck, det godt, jeg er tog i. Jeg dør nok. Jeg er væk fra dem. Ej, du kommer to godt, der går nok, men altså, det er nemt nok. Jeg skifter over til mit bil, så skyder jeg dem bare. Mark, jeg er snart flygtet fra 4 stjerner. Nice. Jeg er elendig til at undvise dig der. Men det er da værd at prøve. Kom nu. Nej! Jeg bare havde fået jetflyet, og så dør jeg. Jeg har jetflyet. Nå, det var alt for denne gang YouTube. Vi snakkes, hej.